bare efter ham. Han kører hernede stadigvæk. Ja, efter ham. Jeg skal bruge shift, så der er det. Det er nok ikke dig, der skal bruge gang. Okay, jeg kan indhente dem i hvert fald. Jeg kører lige til siden, så I kommer hen. Ja, kommer nu. Skal jeg bare køre ind her? Ja. For at køre op ved siden af ham, så for at sådan tvinge ham i vejen. Ja. Det ser skørt ud på min skærm, det her. Jeg kan ingenting se. Jeg kan ingenting se. Nå, efter. Lad os blive taget. Det ser åndssvagt ud. Det er bare virkelig tænkt, der er. We will kill you! We will kill you! Jeg sagde det direkte. Det er da godt nok mega åndssvagt. Det kan ikke stoppe ham. Prøv at køre foran ham. Ja, det er det. Kør foran ham. Ja, det er. På brems. Han død. Wow. Wow, væk fra bilen, væk fra lastbilen. Fuck. Døden er det. Bitches. Kør din bil væk, Evil, før den eksploderer igen. Det var hysterisk morsomt, det der. Bitches. Havde han noget? Ja, han havde et våben. Jeg kravler lige lidt tættere på. Hvor kravler du? Ja, hvad? Det er også langt. Ah, det er en M4. Han har nogle heatpacks, skal jeg tage dem? Shoot, bro, nu skal jeg have. Åh, heatpacks, heatpacks. Altså, jeg har 7 heatpacks i min rygsæk nu. Jeg står ikke, okay. Bare at tage nogen. Det vidste vi ikke. Jeg sagde det ellers til jer. De ligger i min rygsæk. Jeg har ikke tjekket hans backpack. Jeg tager også lige den der flaske vand. Bønder, Jerry Kane og Pepsi. Taget 3 af dine... Hvad havde han i rygsækken? Jeg tager hans Jerry Kane.